velkommen til Oles øljulekalender her den 24. december. Ja, jeg har sat mig herude i kulden, og det er jo, ja, klokken er jo, det er jo midt om natten. 4-tiden tror jeg, den er ved at være. Fordi jeg tænkte, den øljulekalender, det er jo ikke en øljulekalender, uden at jeg har haft et interview med selveste julemanden. Og ja, som de fleste af jer nok ved, så har julemanden sådan lidt travlt den 24. Så det eneste tidspunkt, at han havde tid, det var her midt om natten. Så ja, han har godt nok ikke dukket op endnu, men jeg håber, at han dukker op i løbet af kort tid. Men så kan jeg jo lige bruge tiden på at vise jer, eller på at sige tak til de folk, som har været med i øljulekalenderen. Og det er jo Mads Perlev Jensby, som jo blev kendt på ham, der drak sprinklervæske. Så er det jo Theis Pettersson, som, ja, der var noget med, han bar en eller anden gulvbas på ryggen. Så er det Anders Vold, som jo gik til ekstrem sport. Ja, det var vist noget med noget julefrokost. Og det samme var det med Clemen Klytzel. Og ja, de to var vist også med i nogle andre afsnit. Så er der Gus, Ulrik Gustav Hansen. Han var vist med til noget Hammond Workout. Og så har vi Josefine Stanley. Hun var også med til noget Hammond Workout, og hun var også med til noget... hun var min modespecialist, kan jeg huske. Så har vi Anne-Katrine, som jo... ja, hun var jo ret god til det der med det sønderjyske sprog. Så er der Anders Ortmann, som... Ja, han blev kendt som julemønteren Gipper, som... Ja, han havde en forbi over for jul. Og ikke mindst Babe den kække gris, som... Ja, blev til flæskesteg. Så er der selveste prinsgemalen, som jeg havde et hyggeligt interview med. Og den sidste, men ikke mindst igen, Simon Hein, som, jamen, han har stået for nærmest halvdelen af julekalenderen i hvert fald. Han har været en god kompagnon, kan man sige. Stået for alt det tekniske og en masse idéer. Men det var det. Problemet er, at jeg har glemt min julegave, eller den 24. øl, den har jeg glemt i København. De der julegaver, var det ikke? Det var til en eller anden, der hedder Mikkelsen, så, men det får han vist ikke i år. Nå, okay. Nå. Jamen, der er nok... Nej, jamen, du har bestilt en interview med undertegnet. Ja, jamen det har jeg, julemanden. Jeg tænkte, nu ved jeg ikke, jeg har simpelthen glemt den der øl, som vi skulle snakke om. Nå, ja, jamen ved du hvad, hvor siger du bor henne? Jamen det er i København. I København, ja. Ved du hvad, den fikser jeg. Okay. Oj, bop. Der kom jeg sgu lige tilbage fra København. Det klarede du. Var det, sådan, var det den 24. her, du snakkede om? Den 24. Jamen, tak skal du have. Jamen, ingen årsag. Det er jo det, julemanden han er her. Jamen, tak. Værsgo at sidde ned. Ja, tak. Jamen, så synes jeg da, vi skal åbne den sidste gave. Ja, så jeg lægger i mærke til, at den er pakket yderst smukt ind i et gammelt søkort. Og hvad med dig, julemand? Har du været ude at sejle, eller hvordan er du ikke kommet hertil? Jamen, min kælk gik jo tabt for nogle år siden, så jeg har været ude at spacere rundt. Og det har stæl med været hårdt, du. Du har gået rundt med gaver de sidste 2 år? Jeg har simpelthen gået rundt med gaver de 2 sidste år, og det har ikke været for sjovt. Der er jo nogen, der har tæppet den her ind med 4 ruller tape, så vi kan få den åbnet. Det var da spild af tape. Hvad var det, du var ved at sige? Det var det der med, at du har gået rundt? Jeg har simpelthen været nødt til at gå rundt med julegaver til verdens børn her de sidste 2 år. Jamen, jeg kan godt huske det. Og hvilken frygt som ung det er. Jamen, det har været sindssygt hårdt. Jamen, hvor mange kalorier er det, vi snakker om året? Jamen, jeg har slet ikke talt på det. Altså, jeg har godt nok af nissemor fået sådan en skridttæller. Men den har jeg sgu ikke fået brugt. Jeg har hørt noget med, at den... Nissemor sagde i hvert fald, at det var simpelthen var brændt sammen, fordi du har gået så mange millioner skridt. Ja, men det kan da godt være. Okay. Jamen, hvad er spændende, hvad det her det er? Men jeg har jo lidt travlt. Jamen, vi må hellere... Nu er det, at jeg skal gå rundt der, så... Vi må se, om vi er færdige. Altså, den her pakket så godt ind, så vi faktisk får helt ødelagt emballagen. Det beklager jeg, men det...
Det er som ikke noget, jeg har været herover. Sådan. Nå, ja, det var så den gave. Nå, jamen, jeg kan da se her, at det er en Rodenbach. En limited edition karakter Rouge. Spændende, spændende. Rodenbach er jo kendt for at lave, de laver kun sure øl. Det skal blive spændende. Ja, ja. Det er nok ikke en, vi lige skal have til julemaden, men måske som en lille aperitif eller en lille opfrisker bagefter. Ja, ja. Jamen, så tror jeg simpelthen ikke, der er meget mere at sige. Er der ikke meget mere at sige? Jamen ved du hvad, så stikker jeg afsted igen, du. Okay. Glædelig jul. Glædelig jul. Jamen, jeg håber da, vi ses igen. Glædelig jul. Glædelig jul, ja. Ja. Og alle går om. Glædelig jul til jer derude, og tak fordi I kigger med. Husk nu at bruge juledagene på at se de afsnit, I ikke har fået set, og til at få vist alle afsnittene til hele jeres dejlige familie. Jeg glæder mig til den her, og I må have det. Tak for den gang. Glædelig jul.